Modulet Avanceret Print er fuldt integreret i C5 Online og kræver ikke ekstra installation. Modulet omdanner udskrifter fra C5 Online til PDF-filer, inklusiv firmalogo og brevpapir, og sendes efterfølgende til kundens e-mailadresse, der hentes automatisk fra orderkortet eller debitakartoteket. Ønsker du at udskrive til dine lokale printer med dit brevpapir, kan e-mail-funktionen deaktiveres. Følgende rapporter kan sendes via e-mail eller printes ud med firmalogo og brevpapir. Ordertilbud, tilbud order order-bekræftelse, proformer projekt-tilbud, projekt-bekræftelse, proformer fakturer, projekt fakturer, debitor fakturer, debitor Ved udskrift af de rapporter udfyldes e-mailadresse, emne og tekst automatisk, brevpapiret bliver flettet på, og pdf-fil vedhæftet e-mailen. Da modulet er 100% integreret i C5 Online, skal du hverken have installeret e-mailprogram eller PDF-software, før det virker. Alt, hvad du skal bruge, ligger allerede i C5 Online, så du kan logge på C5 fra hvilken som helst Windows-computer og sende dine udskrifter afsted via e-mail med brevpapir som PDF-fil. Har du sat din Apple-computer eller iPad op til C5 Online, kan du også her benytte avanceret print og sende dine udskrifter afsted via e-mail. Da avanceret print er integreret i C5 Online, kan du omgående tage det i brug. Det skal blot aktiveres. For at tilmelde avanceret print, skal du klikke på modulet generelt. klikke på Kadotek og under firma Firmakadotek. Du skal sætte flueben i feltet Avanceret udskrivning og klikke på Opsætning. Klik på Ja for at tilmelde. Avanceret print er nu aktiveret, og du kan tage det i brug. Under opsætning skriver du det firmanavn, der skal stå som afsender på din e-mails. Hvis du vil benytte digitalt brevpapir, så skal du gemme en fil i PDF-format og kalde den præcis det navn. Det er cvr .pdf, og det skal være i A4-format. Den skal placeres i ruden af h på C5 Online-miljøet. Så indtaster du den mailadresse, der skal benyttes som afsender, og det kan være en god idé at taste din egen mailadresse som bcc, så du kan kontrollere og overvåge, at dine udskrifter bliver sendt af Til hver rapport kan du skrive en standardtekst. Den standardtekst vil blive indsat i e-mailen som tekst, når du udskriver den pågældende rapport. Et eksempel på en tekst til rapporten fakturer kunne være Kære kunde, tak for ordren. Hermed fremsendes faktura for din bestilling. Den er vedhæftet. Hvis man sætter flueben i feltet, deaktiverer e-mail, kommer udskrifterne ikke afsted på e-mail, men man kan nu udskrive dem på sin lokale printer med sit brevpapir og firmalogo flettet på udskriften. Hvis du vil benytte brevpapir og firmalogo på dine udskrifter, skal du oprette et pdf-dokument, du kalder cvr .pdf. Det skal placeres i ruden af h på C5 Online-miljøet. Hvis man benytter flere regnskaber, skal man oprette en PDF-fil til hvert regnskab. Så skal du åbne C5 Online og klikke på Stifinder. Du skal nu tage dit PDF-dokument og taste Ctrl-C ned på dit tastatur for at kopiere det. Så klikker du på h og taster Ctrl-V for at indsætte. Nu ligger dit brevpapir sammen med C5 Online. Og hver gang du udskriver en rapport, vil brevpapiret blive flettet på udskriften, enten som pdf, hvis du sender det via e-mail, eller når du udskriver til din lokale printer. Vi kan nu teste, at vores brevpapir bliver flettet på udskriften og bliver sendt sted som e-mail. Der er oprettet en ordre, og vi har indtastet en mailadresse. Og vi kan prøve at udskrive til skærmen, så vi kan se udskriften uden vores brevpapir. Nu prøver vi at udskrive en proforma faktura. Vi vælger print til printer, og vi skal bruge den printer, der hedder C5 Online. Det er en ny printer, der er dukket op, efter vi har aktiveret avanceret print. Når vi har en e-mailadresse på orderkortet, bliver udskriften automatisk omdannet til PDF-fil med vores brevpapir og bliver sendt afsted som e-mail. Få sekunder efter vil vores kunde modtage e-mailen, og standardteksten, vi lavede på fakturrapporten, vil stå som teksten. Fakturen har fået flettet vores brevpapir på og er vedhæftet som pdf-fil. Følgende rapporter kan sendes via e-mail eller printes ud med firmalogo og brevpapir. Ordre tilbud, order bekræftelse, ordre proforma fakturer, ordre projekt tilbud, projekt bekræftelse, projekt proforma projekt fakturer, debitor fakturer, debita med avanceret print kan du reducere udgifterne til porto, kuverter, brevpapir, toner og blik til din printer, og du sparer tiden, du normalt bruger på at ilægge hver faktur i en kuvert og sende afsted. Dokumenterne er fremme samme dag, hurtigere betaling for kunden, kunden skal ikke håndtere indkommende post, de fleste virksomheder i dag vil gerne have den her slags elektronisk, og så er det godt for miljøet. Bliv mere effektiv og spare penge. Tag avanceret print i brug allerede nu.